Så er vi logget ind her, og vi står i øjeblikket i redigeringsmode. Det vi gerne lige vil gøre nu, det er at lægge et nyt billede op her, i stedet for det her. Så vi går først lige over på Images, gennemser, og der har jeg lige lavet et billede af den nye her, som jeg har klippet lidt til. Åbn, upload. Så er den uploadet, og den hed engelsk 2008 1. Så går vi lige over på forsiden, home, og markerer den, delete, og så er det egentlig bare at vælge billedet heroppe fra. Det var den der, indsæt. Jeg har klippet billedet lidt til, fordi jeg synes det var en smule stort. Som udgangspunkt så vil jeg nok sige max 500 pixels i det her layout, i bredden i hvert fald. Og jeg tror jeg har lavet den her på 450 eller sådan noget. Det vi lige skal huske, det er, når man har redigeret et eller andet, altid tryk på save. Ellers går du over på en af de andre sider, skal lige uploade et billede til, trykker images, uploader, kommer tilbage, så er der ikke redigeret noget som helst. Så vi trykker save her, og så er det gemt. En anden ting man lige skal huske, hver gang du har redigeret et eller andet, tryk altid på logout. Når du trykker logout, så bliver der oprettet en backup fil af hele sitet simpelthen. Og hele sitet er egentlig ikke så meget, fordi det hele er faktisk kun en side. En lang side skal man se det som. Og diverse menupunkter er egentlig bare en opdeling. Fungerer som opdeling af den enkelte side. Hvis vi eksempelvis går hen på tips for suntanning, så kan vi se her. Tips for suntanning. Titlen i menuen vil være den samme som overskriften. Og det kan egentlig ikke laves om, fordi at det laves ud fra, at man laver en overskrift. Det er sådan menuen den bliver lavet herude. Du markerer et stykke tekst, trykker på H1, formaterer det simpelthen som H1. Når du gemmer det, så vil det blive et menupunkt ude i strukturen herude. Du kan gemme det som H2 og som H3, som også vil være en del af menustrukturen. Gemmer du det som H2, så vil det blive en del af, så vil det blive en undermenu til den menu der er ovenover. Fik jeg trykket på den. Prøver vi lige at trykke gennem. Hvad har vi? Tips for suntanning. Det bliver så til en undermenu til forsiden i stedet for. Hvis vi helt fjernede det, eller bare gav det en H4. H4 vil ikke gøre det til en del af menustrukturen, men bare gøre det som en overskrift. Så vil vi se, at al teksten her, plus tips for tanning, bare vil være en overskrift og tekst på forsiden. Hvis vi lige scroller lidt ned og kigger. Ding, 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 ding. Så har vi det lige nedenunder her. Så det er egentlig bare en lang side. Og formateringerne af H1, H2 og H3 gør, at det bliver vist som flere sider. Nu laver vi lige den her om til en H1 igen. Gemmer. Og så har vi alle menupunkterne tilbage igen. Så det vil sige, skal man ind og slette en side, markerer du egentlig bare overskriften. Skal indholdet være på en anden side, marker overskrift, slet overskriften, gem, så vil indholdet ligge på den foregående side i slutningen af den.